Hej og velkommen til Loot Drone Challenge, eller Stark, hvad hedder de, Stark Loot Drones ting. De der fly, Quinjets, som styrter ned i hvert game. Der er 4 droner ved hvert sted. Vi må kun få våben for dem. Og så må vi så godt tage åbne kister og få healinger og sådan ting, og shockwaves og boogie bombs og sådan ting. Det må vi godt. Men det eneste våben, vi må bruge, det er så dem, der er i dem der. Så vi må heller ikke nakke robotterne og bruge deres våben. Det skal være fra en drone. Vi må godt hacke robotterne og have dem med, så kan de gå og skyde lidt, men ja, de er lort. Spoiler. De er rigtig, rigtig, rigtig lort. Er der egentlig nogen, der ved, det spurgte de andre om, det vidste de ikke. Hvis man hacker en af de der robotter, og de så skyder en spiller, får man killet selv for det. Er der nogen af jer, der oplevede det? Fordi ja, det er svært at sætte op, fordi de rammer lort. Altså, nogle gange gør de ikke, men ja, hvis der er nogen, der ved det, kan man godt skrive ned i kommentaren. Det kunne godt tænke mig at vide. Ja. Men det spiller vi sammen med Bimse, Sagi og Isco, og så smutter Bimse lidt først, fordi han skulle se noget film. Og så spiller vi andre lidt ind, så vi skulle se landskamp, og så smutter vi alle sammen. Ja, så kan det godt. Lad os bare komme i gang. Two drones. Ja, okay, det er faktisk ikke dumt skin. Har du så de der pickaxe på os? Det er kraftigt med stærkt. Get it, mate. Ja, det er... Ja, okay. Nu skal man også se, hvordan man kan se hovedet, så... Sådan der. Så han vil ikke gifte alligevel? Nej, jeg vil bare købe denne. Wow, okay. Se nu det der, hvor du gjorde ingen kunde. Wait, okay, så du lige købt den der for 500. Jamen, så skifter jeg til den her igen, så vi ikke alle sammen. Fordi den der ting der, de der handsker, er de træls og farme indgame eller sådan noget? Nej, de er faktisk meget pæde. Det tænker jeg, hvor mange droner spawner sådan et sted der? 4. Og det er ikke sikkert, at vi alle sammen får et våben. Nej. Så det, må vi ud og finde flere fly. Det jeg tænker, det er, når Isco han joiner. Er vi så splitdropper? Altså en 2-2? Det er kraftedende smart ting. Jamen det er det nemlig, så får vi nok alle sammen våben. Er det surprise, at der er en, der ikke kan... Det kan vi også, jeg tænker bare... det kan vi også. Det er bare lidt forslag. Der er en ved retail, en ved... under Steamy, en... helt nede i bunden af Sløby, og en under plads. Er noget du ved? Retail. Eller noget du gætter? Jeg kan se det i røgen. Nå. Lige lidt bedre settings. Nå, på den måde... Smart. Der kan lige gå. Kunne jeg eventuelt lande, inden den går ned væk fra vandet? Jeg så lige lande i træet her. Det blev nok nej. Jeg land i vandet. Jeg ligger sgu et våben, der jeg bare vil... Der er to våben! Hvad siger du? Du fik to. Kæmpe lidt for den der, så. Nej. Det er selvfølgelig vældig. Jeg tager lige noget healing til holdet her. Der må vi ikke tage de her Stark Rifles, eller hvad? Det er korrekt. Okay. Hvad havde du af våben, Kyl? Jeg har en blå charge. Okay, det er det bedste, du kan få. Har du AR skud på? Vi har det samme våben. Ja, det er rigtigt. Jeg smider resten af min skud her. Der er krat en med boogie bomb. Så tænker jeg, det er et pynde våben. Det er nok ikke dumt. Ja, det er nok ikke dumt. Kan det godt være, at jeg lige skal lade op til en pumpe alligevel, så? En, der kan spille saxofon et eller andet sted. Hvor han? Jeg tror, at de laver en anden random emote. Det skulle popcorn. Kæft, kan vi have... Ej, jeg skal ikke se boogie bomb på det. Der er spotter han. Hvad? Ui. Nå, den kan skyde. Ja, det er en hensmænd. Død. Speaking of match, drenge. Der er sgu en lama mere. Kratte med dobbelt lama. Vi bliver skudt på. Det er ikke risky. Der er ikke en flok gamers. Okay. Jeg er på vej. Og jeg er slow glide. Fucking el. Nå, det går, det tager lidt tid for jer der, drenge. Det er jeg ked af. Kan jeg få noget hjælp? Jamen jeg venter, jeg er ved at slow glide. Det tager en evighed at komme ned. Ja, nice. Bold væk. Nok en ene. Det er mit skin!
nok en mere. Det er mit skin! Jamen det har vi godt hørt, hvis vi prøver at sagt det en del gange. Jeg har ikke skud. Shit. Hvad sidder jeg? Han er en arm 120. Jeg kan ikke bare ryge hans boks, det kan jeg ikke lov til. Edit. Han er død. En chokeplads, vi kan bruge os. Okay, jeg har 6 minis. 12 minis faktisk. Okay. Holy! Når jeg popper det her bandag, er det godt. Ligger bolden der. Ui, du er tæt på. Jamen, jeg kan løbe ud af hende. Skal du bruge hjælp? Ah, men jeg nåede lige på en bandage på et HV. Har du nok bandager? Ja, jeg har også lidt kål. Jeg er god. Ja, men det er fint. Det er sgu flot. Det er flot, Bimse. Det er fantastisk. Er der en, der bygger det her? Hvor er den? Ja. Der er også en inde i zonen, men skub det er. Der er to inde i zonen. Ja, Sam. Nå, jeg går ind her. Der er en nogenlunde på mit kort. I zonen. Prøv at hjælpe dig. Er der videre der? Han er nok. Nice. En mere er stadig ude i zonen. Ham der dropper mig. Han er også død. Ja, det. Når man ikke har andre våben, som tvunget sig skal ind i hovedet på folk, og så rammer ens pomper sig ret godt. Hvad er det nice? Kom. Runa, calm down! Kan det ikke skyde dem, når det... Det er træls. Det gik jo meget godt. Vil du egentlig opgradede den? Ja, jeg fik sådan en big pump. Eller bare en lille her. Ja, det er klart det bedste. Jeg ved ikke, om den talte den der. Så stod han stille, og efter... Jeg kunne ikke gøre ham at rykke, så jeg kan virkelig få... Lighthouse... Men er der to hernede, ikke? Lige under os. Der er en der, og så er der en der. Okay. Skal så lande ved den ene, så hurtigt ud til den anden? Det er jo det, jeg kunne ikke se noget, fordi... Helvede, Bimse, du har et job. Nej, men jeg kan da ikke afbryde Kunne, altså. Hvad? Så må Kunne lade være med at snakke. Undskyld. Og der afbryder mig. For der er også en sløber, vi kan tage. Ja. Det jeg siger for det meste, det er bare lort alligevel, så du kan godt afbryde mig. Ja. Afbryde mig. Der var enig, det er jeg godt lide. Hvorfor er de ikke spawnet ind dem der? Jeg fik en shotgun igen. Ej, men for helvede, Kunne, de lille svin. Jeg har også en shotgun. Okay. Der er enemies. Og de skyder dronerne ned. Åh, nej. Nej, det er løgn. Det kan vi ikke se forskel. Så der ligger en charge SMG og AR. Er det ikke kun på dronerne? Det er hyggeligt, det her, drenge. Åh, det er en teamplay. Joink. Har vi alle en shotgun? Ja. Ja. Nej, jeg har købet en ekstra eller noget. Jeg har 0 mats. Poppet en mini. Jeg har også 0 mats. Han one-pumpede mig. Han blev. Oh my god, hvor fanden er mig. Det er godt, vi skal... Sætter du den bare væk på hjemme, bare lige... Hva? Du ramte væk. For helvede, hvad er BMZ? Ej, det... Der står bilen herinde og venter nemlig. Det er... Wow, okay, nej, okay. Nej, om du kommer ind i zonen. Okay, nej, okay, fedt. Jeg har da ikke lyst til at leve. Han er bare en lead, ham der er kønne. Det må man sige. Arm 100. Ja, yeah. Nå, jeg har... Okay. Fuck! Okay, altså det... Det er sjældent, jeg siger det her mere, men han er på controller, ham. Det er også det. Au, for fanden. Det så jeg, man kunne. Hvis man har hende der mystik, så kan man nakke ind de der robotter. Og så kan man blive til dem. Og så kan man hacke alle de andre, og så kan man stå og lege... Ja, det er kæmpe hacks. Ej, det var en AR. En skar. Okay, jeg fik også en skar. Åh, nej, der står lige der. Er der flere droner? Nej. Har du taget alle fire? Nej, jeg tog tre. Jeg tog to. Giv mig en shotgun. Ja, tak. Nu er vi skinnet. Han er nok. Fanden har han fået fingrene i det. Ja, det undrer også lidt mig. Høj, skormasker du i. For helvede, ham her, han skal bare ind. Ham er du. Han er du. Han er cracked, kød det. Han boogiebomber sig selv. Jeg kommer til at skyde ham dog. Det er uheldigt. Han boogier med mig. Fuck. Han tog. Ui, det kunne gå rigtig galt det. Det skulle have ramt. Skal vi starte band af det? Sidste mand er stoppet med at... Nej. Hvor er det, når jeg gælder Mads? Ja.
Ja, men jeg rammer. Det er mig. Jeg rammer rambonen om det kampen på en død samme sekund. Ej nok. Oh, okay. Au. Det er GME. Har du match? Han havde lidt match til mig. Nice. Han skød mig bare ind igennem busken. Kom ind. Kom ind. Han er lige over. Jeg prøver lige at ris. Har du en opbamer? Han er low. Han er low. 1 HP. Han har også kun bandage kun. En bitch. Han er død. Det er vores bandage kun. Han ligger nu omkring isbord. Jeg tager bandage kun med. Ja. Jo, bare tag hans kort. Bare vent på hans kort. Jeg kan ikke få dem der. Jeg har intet ud af dem. Hvad er det? Kan du ikke bare kaste mig? Nå. Jamen, jeg kan da bruge. Jeg kan da heale med den her bandage kun. Har vi noget healing, Bimse? Bandage. Ja. Det var kæft, du var godt droppet der, Bimse. Og der kan jeg lige, skifte bandage, godt. Kan ikke? Jeg har fuldt skud ind her, det er meget smart. Jeg tror mig. Low her. Hvorfor er han ikke død? Nej, han er ikke død nu, what? What? Holy shit, what? Ja, han står bare og holder sin bombe ud af med. Cracked. Holy. Ej, I skal være der. Den ene har intet HP. Men what? Jamen den virker ikke. Jamen Daniel, han trykker først, så trykker han lige en gang på den der vault. Den åbner ikke, så skal lige trykke 20 gange mere, og tror det virker. Så lukker han ind. Ja. Men der sker ingenting, mate. Open up. Helvede. Kæft noget lort. Ja. Det er en skar. Der er en der lander late på... Han er mod de hus her, han pusher. Ja, jeg går nok laser. Han er... laser, I sgu... Det ved jeg ikke lige, om jeg vil sige. Han havde ikke noget skønt tilbage. Absolut, det laser 1 HP. Der er en mere. Jamen, han... jeg ramte ham... Så han laser, men mit skud skar ikke på noget. Ja, okay, jeg ramte ham 2 gange i hovedet med en skar. Der døde han ikke af. Ja, den må du ikke bruge den der, I sgu. Og du bare gemme den. Men vi kan gemme den, ja. Derhen. Dropper du ham? Bare, du kan godt beholde skaren, bare i SMG'en. Du får bare skaren. Nå, så kan du få skuden til den der. Prøv at gemme de her. Den gemmer vi lige her over i hjørnet. Det er det ingen, der ser. Beams, er du good? Ja, nice. Han døde i storm. Okay. Ja. Yeah. Har jeg traps? Nej, der er ikke. Nej. Det er også. Ja, den fungerer en skar bare ikke mod mod det her. Træerne, og de var bare ikke særlig gode med ham. Han er 8 HP. Var jeg lige mod ham der? Nej, der var 3 mand. Nå, okay, så der er 3 der. Jeg blev laser, inden jeg nødte at gøre en løs, mand. Ham der, han havde bare en LMG, og hans ven havde de her SMG og shotguns, og jeg havde en skar. Nice. Er der en inde i bygningen? Ja, inde i bygningen. Oh my god. Oh. Skud til mig. Den der bot der, jeg har ikke noget. Ja, skyder over botten. Og botten død. Nej. Wait. Har du... Nice. Kom ind her. Angry! 24! Oh, 193. Er der kodet? Cracket den ene. Oh, en har 1 HP. Den finisher mig. Oh fuck! Okay, der er flere. Oh, du har med kort. Okay, der er 2 hold. Okay. Det var ikke. jeg ved, om jeg kan lande på en drone her. Det er lidt... Jo, nej, det kan jeg lige... Der er et par stykker, der er løbet i hvert fald. Ja, men jeg kan lige bygge mig op til den der pickaxe, tror jeg. Hvor er der helt okay? Der volver. Åh, oh, fuck. Okay. Ja, det... Den ene superhelting igen. Åh. Oh. Oh, fuck it. Wait, han... Nej, du er af. Fik et chok. Jeg troede lige, der var tæt lidt eller sådan noget, hvis meget. Hvis ikke du er noget. Er I klar? Ja. Der er stadig boys her, ikke? Det tror jeg. De er oppe i det der hus der. Han er cracked. Hvid. Antomaster. Jeg har simpelthen 4 medkits nu. Voksen? Nej, der er ikke. Nu er voksen. I skal komme, skal du res. Jeg dør zonen. Nå, medkit. Jeg har også minis fix. Nice. Min skin, det passer meget godt, Isko. Ja.
Så tror jeg, du skulle flyve. Skal du have en også? Oh ja. Har du også fået den nu? Og så kan du bruge en bounce pad inden. Nej, det er måske det samme. Det er voldsomt. Ja, det der er god fart på. Hold op. Ja, der, ja, man kommer lidt længere. Man kan bare ikke glide, det kunne jeg i hvert fald ikke. Nej, det, jo, jeg kunne godt glide, men du skulle også selv trykke space. Nå. Oj, det var. Alarm på lidt skjold. Jeg rammer ingenting med den her revolver. Det er lidt skuffet. Nice. Det var... Det var... Ja, det var lidt skuffet. Skulle lige... Der var en, der skød op på bakken side eller noget. Jeg har en blopper her. Ja. Er der et OB? Nej, hvor langsomt det er. Fuck, jeg kan ikke bygge. Nej, ingen klap, ingen klap, ingen klap. Han skal mig igennem rampen. Ja. Han har en chok. Gør det ved, at vi skal forholde mig. Ej, kom igen. Åh, god, jeg har prøvet at fælde i vinget. Ja, det var lige så kun for sent. Kan du det, det, for det går også your teammate, det sætter ting. Ah, det var lidt. Men det virker nok ikke helt, når vi kun er tre, men det virker nok bedst, når man kun er en, ikke? Men så man skal sådan bare stå og hoppe ind i den her. What? Ja, du fylder sgu meget i to. Jeg er lige lander i tre. Selvfølgelig heldigt. Der er ikke en bil eller noget. 132, du kom igen. Jeg prøvede at gå på, det kunne jeg ikke. Han er hoppet af, jamen ja. En. Nej, jeg misser. Han er lige. For dig. Og så ender du under på, vi kan ikke. What? What the? Jamen, han har ham jogwavene. Ja. Hvorfor er det er ikke så fedt. Der skal bygge sådan nogle væg, kønne. Ja, men de kom, ja. Jamen, de er her nu. Får du lov her? Jo, okay. Jeg ved ikke hvordan, men fedt. Han er en low. Han er knocked. Og der kommer en tilbage. Cracked. To på dig. En tilbage. Herover dig. Jeg skal lige videre. Han blev. Nice. Hvad havde du, Isco? Du var AR'en eller hvad? Ja, fuck. Where are you running? Er han løbet eller sidder han bare herinde? Sådan løb. Han sidder her. Oh. Han er død. Han havde dårlig floppers. Han havde 7 floppers og en big pump. Nej, ja, han havde fuld floppers. Han, jeg har 4 pummer, plus du har 4 mere nu, ikke? Ej, jeg har 7 pummer. Ja, jeg har 4 også. Der skal heales. Jamen, han var ude i en heal-off, det er lidt det, ja. Jeg brugte det, nu vil jeg gerne. Hvorfor ja, han fik mig her. Han ramte 100. I 2-3, du løber henover også nu. Fuck. Hvor er den her? Den drejer ikke, som jeg havde regnet med. Nu lander vi på den lige. Jeg tager den, ja. Kan den lige komme hen over et eller andet? Hvor det ikke er så højt? Hvor er det kun, jeg har dig. Tak. Der var en shotgun! Yes! Oh yes! Det var worth, så. Oh. Det var super sø. Nice. Oh. En af de her skadepistoler. Ja, jeg kan bare have et eller andet end en shotgun også. Hvor længere. Oj. Ja, det er selvfølgelig uheldigt, de sgu. Det er det da. Han faldt ned. Get him in! Han er nok. Han er i dubbi. Shake. Everybody! Han skal lige ind i andre også. Jamen, hoppe ind. Han død. Er du god, de sgu? Hoppe derop. For fucking el. Okay, han ramte rigtig godt pump skud på mig her med. Han er laser. Oh, ja. Yeah. Oh, kan nå det. Jeg tror, jeg har taget lidt fokus. Ja, han hopper ned på mig. Oh, et clutch. Kæmpe clutch, Isco. Han har ramt. Ja, han ramte lidt her og der, men den skader ikke. Så faldt meget den her. Ja, det er ude af på ude. Fucking el. Han er ikke død. Det var ikke meningen, det der. Forkert. Han er bare ved med at bruge en dum bandage for ham her. Se ham. Han er ramt i. Han er i HP. Han er nuked. Nice. Kom da nok lige. Ja. Den bitch. Åh, jeg fik chok. Hvor meget tigger den her for? Jeg ved ikke, men der er ikke nogen lige på den. Er der ikke? Jo, er der ikke. Det er nemlig det, jeg tænker.
Kan jeg nå isko score? 3 sekunder. Er den væk i vejen? Nej. Jeg fik det. Ja da. Men den er ikke inden. Jo. Ja, er det? Det går en skulder. Jeg går. Go. Der er en, der løber hernede. Sådan skud, Isko. Du skal bare give den gas. Det burde lige. Han gav mig noget. Han sidder stadig på tanken. Isko klodset før. Rest man med 2 HP. Og så... Ej, det er jo smukt. Ej, det er det. Du har en body. Jeg kan bare ikke ramme. Han er nice. Så ring tilbage. Jeg kan komme flyvende ind med min revolver. Ja, prøv det. Det bliver bare 15 sekunder. Ja, men han har tag på nu. Peach. Det er det noget lort. Ja, han er lidt af en turtler faktisk. Ja, jeg kan måske spleef ham med min group ball. Det er smart. Ja, så kommer jeg flyvende imens. Ja. Ej, han shockwavede lige der. Hvis det havde ramt. Ej. Tag lige op og tage op og pølge ham. Bestemt, at du skubber ud af sorten. Jamen, jeg skal lige recharge. Ja, okay, trykker på den forkerte knap for at komme ud af det der. Det var måske... jeg røg lidt nedad her, det... Okay, den er god op. Nej, okay, den kan ikke komme helt op. Jo, den er meget god op. Jamen, det var for stejlt, det der. Jeg vil meget gerne vinde. I skulle da godt være, du lige skal bare komme... Jeg åbner de her. Jeg vil lige bare skyde en masse. Er han hernede? Ja, han sidder i den boks her. Jeg åbner. Det er hvordan... Jeg er røget i zonen! Der fuck! Der var du helvedes det, det gør jeg også. Det var lige, hvad han pikkede mig forud. Bada. Okay. Men jeg vil virkelig gerne vinde. Skal vi bare nakke ham? Ja, lidt for tryhard her med den. Big mate. Han er cracked. Sorry, sons. Han er død. Der får han altså lige en vaskeægte bimse her. Så må han lade være at bygge så meget jo. Det er tavlet. Jamen han må lade være at bygge så meget. Det er tavlet, det er det. Jeg kan stoppe. Han må lade være med at bygge så meget. Stop med det der. Jeg stopper. Skal lige. Jeg troede, jeg skulle lige være hans no sweat policy, men det blev sgu... Nej, jeg fik lov til at skyde den rain. Det var ikke min, så jeg kunne ikke get it.